Hej, jeg hedder Birgitte Sally, og jeg er indehaver af Sally Kommunikation. Sally Kommunikation er en kursusvirksomhed, som har specialiseret sig i at lave kurser til erhvervslivet. Kurser, der handler om kommunikation og relationer, lige fra skrivekurser til kurser i det gode samarbejde på arbejdspladsen. Det, der er kendetegnet ved os, er, at vi er alle sammen universitetsuddannede, og samtidig så kan vi levere undervisning til konkurrencedygtige priser. Vi ved alle sammen, hvor vanskeligt det er at få forankret læring. Et er, at man går på kursus, som kan være super interessant, mens man er på kurset. Men det her med at hive læringen med ud fra kurset og få den forankret i organisationen er en udfordring. Vi har derfor udviklet en læringsmodel, hvor du arbejder med det kursus, du skal på, før du går på kursus. Du får sat klare mål på kurset, og du får lavet en handlingsplan og eventuelt en sparringspartner, så du har mulighed for at få forankret og følge op på den læring, du har fået på kursus. Så vores læring også får en effekt på bundlinjen, og ikke bare bliver et kursus, som er inspirerende 2 dage. Hvis du vil læse mere om vores læringsmodel, så kan du også klikke ind på www.sallykommunikation.dk.